Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi lidt en ny update med Sagi og Xiaomi, og så joiner Isco også. Og vi landede en del i Tilted, og det gik ikke så godt i Tilted. Fordi Tilted er Tilted, der lander 50 mennesker hvert game. Og så det er egentlig bare sådan sats på, hvem man kommer ind i fight til sidst. Den vinder. Og så alligevel ikke, for så kommer der nogen udenfra, der er fuld loot og vil ind og fight. Men det lykkedes en enkelt gang, og så legede vi også lidt med Claus, min gode ven, den der dinosaur. Og vi hyggede os lidt og tiltede lidt meget også. Sådan en god blanding af det hele. Men det var meget sjovt lige at spille med lidt andre igen, i stedet for bare at sidde og spille solo hele tiden. Så jeg klippede det hele lidt sammen til en lille video. Ja. Du tonne lander og hi tilt. Og hat for spil og... Nå, vil du godt sælge nu? Jamen, det bliver en for lang dag. I stedet at fortælle... Nej, du sagde det for en lang dag, så gider jeg ikke. Så sig det! Spar for helvede, spar! Okay. Det er en mand, der kommer op og kører op i en rød bil, og så sådan... Road, scrolling down the dirty window... Og så sidder og synger, eller ja, sådan noget. Ja, jeg kender godt, ja. Ja. Okay, den kender du godt. Ja, ja. Hvad er det? Folk på mit arbejde er alt for unge, så de kender ikke den meme. Nå. Fuck, der er mange mennesker! Jeg sidder fast på en sti. Ja, der er en brandtrap, jeg smadrede i stedet for. Xiaomi, er der semi-clear ved dig, måske? Der er ikke noget våben. Nej, okay, det er et problem. Hvor er der ikke noget våben? Jeg har store problemer, I slet ikke fatter det. Nej, jeg har fået lige. Nej. Så du kan bare på station over. Ja, det er jeg har lidt problem med at løbe. Han er også skjold. Okay, der er et kæmpe problem. Hvorfor vi spiller os bare føles som 3 ja, pis? Altså, det er nok fordi, det... at hele serveren er her, det er lækker. Okay. Nå, jamen det er lækkert. Yep, det er mega lækkert. Det er følt. Vi skal få den game. Jamen, vi er bare rolig. Vi har den her, så har vi den her vundet. Jeg kan godt mærke, at jeg hader det her lort. Ja, det er virkelig, altså det er forfærdeligt. Du kan ikke fight herinde, fordi det lækker så meget. Jeg har ikke nogen mats eller noget. Det er så godt sted det her. Holy shit. Jeg elsker det. Kæft tildede, det er godt. Ja. Ingen har taget det. Ja, han har en. Han kan have to. Det er big damage. Hold skud den ikke. Wait, jeg er sammen med pistol op. Det var ikke en SMG. Nå, kommer tornadoer. Og der er kommet sådan en kæmpe stor drage. Eller ikke en drage, sådan en dinosaur. Ja, som hedder den? Den hedder... for helvede. Klubus. Klubus? Ja, jeg kalder den Claus. Det er nemmere. Det er fordi, det starter bedst med KL. Altså, det er nemmere at sige Claus end Klubus. Hvor er Claus? Altså, jeg ved ikke, om der er flere af ham, men der er flere end dernede eller andet sted. To om blod. Ja, han er den ene, han har ramt. 88. Altså, man kunne også... Lad være med... Nej, okay. Nej. Okay, jeg tror... Vi er jo døde. Ja, ja, ja. Jeg tror, det vi gør, vi skal vælge sted. Nej, gutterne lander i tilt. Ja, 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 det er også det, jeg siger. Men vi lander samme sted i tilt. Åh, det er faktisk en god idé. Ja. Og sådan, det synes jeg ikke, vi skal gøre. Nå. Og sådan, vi ikke lander sådan... Ja, de tre forskellige steder, og vi... Ja. Og så, okay, vi sætter ind om 3, 2, 1... Hit! Den er vundet. Okay, jeg er så med herover af. Vi lander bare et eller andet sted derover af. Det han er deroppe, kønne! Jamen, jeg kan sige... Altså, det er jo det, der er folk overalt til det der... Jeg troede, han var nede! Nej, det var hans mate. Kan du bestemme, om han er oppe eller nede? Gik op, gik nede... Jeg får bare intet info at kønne gaming, altså, fordi der er jo folk overalt, jo. Okay, jeg kan jo lige så markere en. SMG. SMG. Nu hopper ned. Der var tre. Okay, jeg lander der, boys. Kom lige med. Ja. Vi satte lige marker samme sted, så nu må vi lande samme sted. Vi lander samme sted, gør vi. Jeg har en dårlig landing end ham der. Ja. Der er Xiaomi har en god landing. Hold kæft, en god... Op ved der, Xiaomi. Altså, man lægger jo så hårdt. Man lægger faktisk uendelig meget. Ja. Ej, hvor er jeg træt. Altså, den der quick-knap, den er så... Der er så to. Ja, det lækker. Altså, det er så forfærdeligt. Vildt. Det er faktisk rigtig god. Holy dag med herinde. Der kommer to mere. De hopper bare rundt. Nej, det er for det. Kan vi nu ikke det her? Jamen, altså, hvor er det dårligt at spille? Altså... Fuck, man. Det føles så uendelig unsmooth. Det er på grund af tiltet, det er det, jeg siger. Det er en lort. Og så står der en banan i skoven.
Han er fucking fast. Nej. Ja, han hopper bare i hovedet på mig. Please dræb ham der, altså. Hvor er holdet? Jeg er på vej. I skulle ned og se en hej. Pøtte så langsom, altså. Vi skal gå sammen. Jamen, jeg gik sammen. Jeg gik sammen med dig, Køt. Eller Saki. Men så bliver jeg angrebet. Hvor fanden er holdet, altså. Han har ikke sandt mig hovedet. Hvor er det rammer alt? Åh, det lækker. Han er fuld HP. Jeg har ramt ham. Jamen, inden kønner noget, kan man blande noget hele. Ja, nej, hele en del. Vi lå den her. Yep. Men der var ham, der dræbte mig. Men der står en stor fed. Er det en lama? Nej, det er en respawn fan. Det ligner bare en kæmpe lama, det der nede. Okay. Nej, Spider-Man har den åben. Ja, Daniel, jeg fik en SMG på taget. Han har ikke lagt problemer. Det er mig, Saki, vi holder sammen. Ja. Jeg kigger på med de to der. Der er den! Kæft, den er fed! Ja. Tak skal du have. Også dig, Esko. Vi skal lige ind og se til den. Jeg går lige rette hen og får et våben, og så skal jeg hen til Claus. Jeg står på Claus. Hvis jeg ikke har den laveste landing, så er jeg død, by the way. Der er ikke noget der til dig. Der er et eller andet ved dig. Nej, jeg gør. Jeg har en skifter mening. Du har bedre landing end ham. Bedre lander? Ja, jeg lander over sammen med Xiaomi ved Claus. Det ligner sådan noget for sådan en Howard Train Your Dragon. Ja, præcis. Ah. Ah, det er min kiste. Køn, det er min kiste. Kan du godt fik? Ej, det er fandme uheldigt, Xiaomi. Ej, ups. Når du fik? Nå. Xiaomi mod Claus Gaming. Yep. Det skal nok ende godt, det der. Yep, du er hurtigere end ham, det er helt sikkert. Xiaomi for helvede. Men han stoppede. Han fik øje på et eller andet. Han er ikke sur på hele squattet, vel? Jo. Det tror jeg. Jeg tror, han er sur på alle, når han først er sur. Nå. Men du giver ham noget mad, men der er... Slap nu af, Claus, ikke, altså. Claus er stadig efter mig. Xiaomi, du er fucking det værste nu, fordi jeg nogensinde har mødt dig. Jeg ved ikke, om jeg... Nej, det er ikke. Jeg bliver sgu bagfra et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, men jeg har problemer med Claus og den hold. Ja, men han er voldsom. Jeg har nokket saft. 1, 2, 3. Sådan. Jamen, han skyder på mig. Der er et hold op. Der er et hold deroppe også, okay. Du sidder der. Bollekat, juskehus og saft. Okay. Jamen, ja. Der kommer et hold mere uden nordvest. Er en crack, han død. Ja. Vent, han spiste den anden. Jamen, det var, han spiste et bær. Så bliver han grøn, og så spytter han et eller andet ud. Ja, okay, det er den der, Claus. Så. Han er en gråøder. Vi er nede på jorden. Ja, der er 100 John Wick. Jeg skyder ikke, den skyder ikke. Nice. Bare roligt. Nice. Drenge, vi skal hen til Claus. De er på Claus. De må ikke vinde på Claus. Ej, jeg dør. Hvad med det? Så kom lige og hjælp mig. Yep, der er tre mand på. Jeg rører ned i hans box, hvor du fortjent. Ja, hjælp! Hold altså! Jamen, vi har jo ikke Spider-Man, skulle lige tænke på. Jo, jeg har. Nå, oh, fuck. Nej, der. Yep. Gå ind. Jeg var længere ned. Der er en helt nede. Nej, jeg fik nok connect. Det er en ærgerlig måde at løbe på. Yep, jeg kan lige pludselig nok connect. Nok. Amen. Åh, jævlig. 20. Nok. Amen. Prøv lige at bruge mig. Han er hen, baby. Ja. Ej, den spotter de sgu nok, den er. Ja. De spotter. Ej, hvor er det pussy, at du simpelthen stopper det hele der. Han dør engang. Nej. Arh, men altså. Går der også fire hold mere, eller sådan noget? Altså, hvad for? Det er jo et nemt fix, og det er, at man lander et andet sted, og så tager en løb efter. Jeg siger det bare. Jeg siger bare, at Kønne, han er kendt for en gang imellem at være klog. Jeg tror, at det er hans kloge der. Ja, ikke? Har du sagt noget vist, men jeg har været væk? Jeg siger bare, at der er et fix, og det er, at man lander et andet sted, og så tager en løb af løbet af gamet. Ej, det synes jeg er virkelig ærgerligt sagt. Ja, men det game, vi faktisk havde det sjovt, det var, hvor vi mødte Claus. Jeg har det sjovt hele tiden. Okay, det var godt. Det har jeg. Nej, så samler den der op. Vent, det gør han ikke. Du er et svin, hvis du kommer op igen og skyder mig. Ej, men du har ikke noget liv. Du er sådan et ærgerligt menneske. Du rammer ikke engang på første magasin. Så er det da heldigt, du har et fucking magasin til!
Han fandt for en guld SMG! Og det kan man købe af hende der nogle gange måske. Eller ham der, tror jeg. Der kan oh my god. Jeg blev pækket, hjælp mig! Han bliver healet! Please ikke få ham derop, han har en guld SMG. Please, please, please. Fucking gå op, bro! Isco, kønne. Jeg er på vej. Tak. Ja, så lader du også ham den anden samlet op. Ham der ikke noget på. Jeg så ham ikke rigtig lige. Oh. Jeg rammer ikke noget. Jeg er død i Spider-Man. Han sælger SMG ham derop, så han har åbenbart solgt en guld SMG i det her game. Det var fedt. Åh, oh, fuck. Godt nok. Nice. Hvor er den spøjlmand? Spøjlmand, kom hjem. Kæft, det er smooth, det her. Kommer lige. Og jeg fik en, men ikke. Rigtigt. Nu har vi her noget ved en gang. Der er på vej væk. Det ordrede han ikke. Hvad er den sidste? Han er crack. Han er... Det ordrede han heller ikke. Det er da genial strategi, det der med at hoppe ud for højder. Der kommer et hold mere. Fuck! Nej, han kan tage en bil. Og der er folk herinde også. Det er en low. Nok. Holy shit, det skuffede det her. Det er fandme en god gaming experience. Der kommer bare flere nu. Lyder det som om. Jeg har ikke flere AR-skud. Der er AR-skud. Der er... Hvorfor ligger der AR-skud? Så når jeg samler mig op, så står jeg for 0 AR-skud. Man kan ikke bygge noget sted her, eller hvad? Nej. Og vi dobbelt rebooter. Det er så godt det her. Det bliver aldrig nogensinde spottet. 1 HP. Dino har 1 HP. Det er også enormt. Jeg bliver nok igen. Der er en til op på bakken deroppe. Han er helt skjold. Han har laget ham deroppe. Han er nok også. Der er en lige der. Hvad the hell? Han var sgu. Jeg har ikke nogen mat. Jeg er nok. Nice. Okay, høj. Godt. Fucking jo. Hæft bare, hvis du er det der, du har. Jamen altså, vi har... Ja, og det har vi bare. Jeg har sjovt i kåre. Jeg har ingen skud til gengæld. Skynd at Satan! Ja, du har lidt liv i forvejen. Ej, hvor er det så typisk. Det er altså godt noget der. Det er Og alle dem har ellers så bagerst blevet ramt. Hvad for en shotgun er bedst shotgun? Det er striker. Hjælp, boys! Fuck din lorte shotgun, Isco. Jeg har brug for hjælp. Tak, han hygger sig så meget. Jeg står og skyder. Jeg tror altid, når det bare står sådan en lort om et eller andet. Der er en lige bag mig. Lige på mig. Død, jo. Jeg går ind. Send mig. Jeg sætter ind. Jeg sætter ind til det hele. Og det. En med han. Og en der oppe. Det er, jeg tror, det er de sidste tre. Der er kun en tilbage. Ah, okay. Tak for at sætte til mig. Det var så lidt. Spooderman. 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 Final kill. Åh, hvilken krone. Vi overlevede til The Towers. Let's go. Nu! Bedre spiller! Hvad gør det, når man vinder med en krone? Og får du et Crown Victory Royale, og du får en emote. Gæt, hvem der så ikke vandt med en krone. Du er den eneste. Ah, noob. Er det så tiltet igen, eller skal vi finde Klaus? Okay, Klaus. Velkommen til vor klan, vi har jo savnet dig. Over dit face og rig, men nu er du tilbage. Så er alt godt igen. Du, du er vores Klaus. Klaus. Vores face maskine. Klaus. Klaus. Vores redningsmand. Klaus. Har du ikke kørt? Klaus. Isco. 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 Det er der kun af dit venstre øre. Åh, der er de alle sammen. Ej, død over. Fuck. Selv er en guld MP igen, eller hvad? Klunker, eller hvad den hedder? Klinger. Kan du lige... Nå, okay. Jeg hørte bare som klunker. Klunker? Åh, klunker. Jamen, jeg har... Så er det så meget guld, eller? Ja, jeg har max. Så er det max. Jeg bliver snipet. Du hader sig. Men altså, hvem er det, der har valgt at lave vinduer midt i det hele nu? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har blevet takket at... Nå, bounty på mig! Ja. Der er lidt åben. Ja, han grab. Jeg er nede, boys. Ja! Jeg er kæmpe nede, boys. Jeg prøver at se. Han er så lukket. Han synes intet liv. Tommy, lad være med at lave en dør. Tommy, hvad laver du, Tommy? Tommy, du griefer! Tommy! Du, han kan smadre en one-shot nu. Jeg er færdig. Ja, de kommer herned i kønne. Kønne, du venter ikke. Nej, ikke helt. Oh, fuck.
Han er i boksen. Ja. Han er knocked. Nej, den anden er mig. Han hopper bare ind. Han hopper bare ned. Men SMG, han kan ikke gøre noget. Så, altså han har været hver gang jeg har været her. Der er Klaus! Han er der. Hey, Klaus. Velkommen til vores plan. Klaus er aggressiv. Kun hvis du er aggressiv med ham. Han spiser hus. Jeg har faktisk nu set, at han har 6 ben. Jeg tror, han har 4. Maybe. Hævner. Wait. Kan jeg lige... Jeg skal længere herhen. Nej. Kom nu herhen. Kom her. Kom her. Jeg er big dum dum. Kom her. Men han... Hævner nu. Så går nok ham. Nok ham. Nok ham. Ah! Jeg ved ikke, om jeg vil skudt af. Altså. Hvad er en Pokémon så? Ja, yeah, de sidder hernede. Au, au, au! Hvad er der for ulevet, så? Yep. Det var skudt fra to andre sider også. De der skins er så anderledes. Nå, de der anden er lidt. Nogen lige mig. De har bare hoppet ned og bag på. Jeg prøver at komme. Det er en spandehus. Yep. Hello. Det er noget. Nice. Nok. Det er mere derinde. Kåre læg! Det er bagfra. Ja. Men du skal selvfølgelig opad nu, det er ikke så fedt. Fem, nu. Åh, så der er nogen herude også! Hvorfor vil de fight? Okay. God beslutning, god beslutning, god beslutning. Meget god beslutning. Den skal jeg faktisk se på torsdag. Spørger du en? Ja, det spørger du, at han vinder. Er det ikke sådan i alle film? Det er sådan super. Det siger jeg bare, det er det ikke altid. Okay, der er simpelthen nogen, hvor det er de gode taber. Ja. Hvilken? En vindsjord. En hvad? Det er jo en, de har fundet på, bare så de kan dræbe ham. Avengers Infinity War. Nej, de vinder altså sidst. De vinder da. Ja, i Endgame, men så filmen efter. Jamen, det er jo en... Ja, den tæller jo ikke. Nej. Det vil jeg så okay. Sige, Junge. Det er jo ikke, altså de taber i filmen, det er det, du bliver spurgt om. Nå. Det er jo bare fordi, for den film, det er jo bare fordi, det er en part 1. Ja. Det taber ikke i filmen. De ser også rigtig sort ud i den første del af Harry Potter og den der dødsregalierne der, ikke også? Men så går det jo godt til 1 og 2. Hvis man bare går på toilettet og ikke kommer tilbage, så har han faktisk tabt. Jeg kan ikke bygge her, jeg kan ikke bygge en væg. Han er så low, ham på mig. Åh, du lige kommer. Der er nogen, der glider ud. Er det en fugl? Never mind. Glider fugl. Ja. Er det en fugl? Der er vi. Nej, du kan ikke tage mit loot. Nej, Klaus. Okay, jeg var ved. Jeg ramte det med en flaggon. Ja, det er mig, der sætter ikke til lunden eller noget. Laser en til 1 HP. Crack en mere med flaggon. Jeg har ramt Spider-Man, ham der mener. Jeg har ramt 3 med flaggon. Igen. Han hvid, den ene. Cracket en. Han har ramt 74 hvid. Hvor står han af? Laser ham her. Der er en anden på trappen, tror jeg. Hvor er det ærgerligt spillet, boys! Ja, man bliver laseret overalt. Der stod lige et 3-skud for mig også før, ja. Jeg kunne rigtig komme før. Ja. Yep. Og de er i gang. Wait, what? Der er stadig mere. Ja, han er kommet op igen, ham der, den røde kat. Ja, yeah, det ved jeg heller ikke, hvordan. Er det derfra? Ja. Sneon! Nej. Ui. Ui! Nej, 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 blående mål. Nej. Åh, samme spil. Jeg tror, du har den her i sko. Det tror jeg også. Og så er der også en der bag, der gemmer sig derinde. Kom igen, min ven. Okay, vi lander ikke lige til det sidste game. Det kan jeg ikke. Det tror jeg er en rigtig god idé. Er han nok, har du rebootet? Åh, de fik rebootet. Ja, men der var bare mere end en, der så var i gang. Det kan jeg ikke stoppe. Oh, fuck. Ja, der er to mand lige på mig. Ja, jeg troede, jeg fik stoppet rebootet, men så var der to, der havde rebootet dem bare. Ja, men de er imod... Altså, der er 4 hold. Og I er 3. Men er de mod hinanden, så teamer de der?
Jeg så bare, at de ser, at der er et hold med tre, så den skal det jo meget sætte. Ja, der er kun en. Nice. Var der kun en? What? Ligger Spider-Man ind og rebooter. Det er Xiaomi. Nej, det var jeg. Nej, okay. Jeg tager en Spider-Man. Ud af bygget, det er fandme big balls, det der. Jeg ned med den. Det var fordi, jeg tænkte, det ville være hjælp. Der er en krone. Man kan ikke få fat i den der anden sag. Nej, det er løgn. Kan jeg komme? Det her spil, jeg er tiltet så hårdt over det. Altså, hvorfor er det, at man ikke bare kan gå ind, og så kan man trykke space, hvis man har lyst til at flyve rundt som... Så pænt. Jeg har ikke lyst til at tænke på det værste, jeg ved lige nu. Jeg tænker på det værste, jeg ved lige nu. Jeg er så langt ikke fra den her. Hun har æreskud. Hvor langt skal man være væk? Det her er ikke engang væk. Boris, hun har æreskud. Det har jeg. Det er ingenting. Nej, men det kan nok herinde. Jeg har 6. Du skal bare få det hele ud, så ikke? Ja. Jeg går ind. Hvordan? Yep. Hvor er den anden person? Jeg var lige på vej, lige på vej. Jeg vandt ham. Hvor er det der? På net. Godt fundet. Han sidder i en busk. Har du flere gange taget i sig? Nej. Nå. Åh, han er ramt. Han sidder lige midt af busken. Okay. Nice. Så. Hvor er der lige et halvt år med? Ej, hvad mener du nok?